Hej. Nå, jeg skulle lave den der Ask Me. Ja, det kan godt være, jeg er virkelig lidt træt der. Godt nok også. Jeg har lige lavet de der 240 mavebrændninger, som kommer på og seng lige om lidt. Men her, der er min Ask Me. Jeg finder lige spørgsmålene til jer. Den første kommer fra Freskeren. Kan du godt lide kage? Det er faktisk ikke et særligt svært spørgsmål. Ja, jeg elsker kage. Og så spørger hun igen, og hvis du kan, hvad for en yndlingskage, så hvad for en kan du så allerbedst lide? Ja, hvad er det, man? Det er måske, ja, hvad fanden kan det være? Drømmekage kan jeg godt lide. Jeg kan også lide chokoladekage, jeg kan lide banankage. Og så er der mange flere, så jeg ikke kan huske navnene på. Og så spørger Yunus El Mudrahim. Okay, jeg kan ikke sige hans navn. Er jeg sej? Er du sej? Bare lad os sige, du er. Fint nok, du så. Næste spørgsmål. Freskeren, er jeg pæn, hvis hun står mig? Ja, du er ret pæn. Ja, faktisk. Og hvad synes du om dig? Ja, hvad synes jeg om dig? Du er køn. Du er ærlig. Du er en god ven. Hvad er det? Altså lige om dig. Så er der Simon Strøg. Hvad synes du om mig? Jeg synes du er god til fodbold. Jeg kender dig ikke særlig godt. Jeg har snakket, når det var, jeg har spillet i Ringsted, så vi spiller på hold sammen, og der synes jeg, vi spiller godt sammen. Du var en rigtig god holdkammerat. Det jeg synes om dig. Så er der også lige Karina Madsen, der spørger med, hvornår de der mavebrændninger kommer ind. Ja, det er dem, der kommer her lige om lidt, når der er den gider overføre den her computer. Men det var det. Og så må jeg også gerne skrive en besked til mig med nye ting, jeg skal lave, fordi jeg vil gerne have nogle udfordringer. Jeg vil have nogle udfordringer. Lige meget hvad det er. Jeg vil prøve at klare dem. Have a nice day, though.